Introduktion til CRM del 3. I første del viste vi lidt omkring kontakter, sælgere og teams. I del 2 viste vi lidt om målgrupper og kampagner. Og her i del 3, hvis vi går over under afdelinger i menuen til venstre, under salg og marketing og vælger marketing, så har vi det, der hedder leads og opgaver. Opgaver er noget, vi tilknytter til en sælger og en kontakt. Man kunne eksempelvis skulle ringe ud og lave et serviceopkald. Jamen, så gemmer man det ind på den sælger, som skal foretage serviceopkaldet, og knytter det på den kontakt, der nu engang skal have serviceopkaldet. Her åbner den min matrix-vindue for opgaver, og her kan jeg se, at min kollega Hanne, hun har en opgave den 21. i første, hun har to den 23. i første, min kollega Morten den 24. osv. Klikker jeg ind på et-tallet her, så åbner den opgavekortet, og jeg kan se, hvad opgave den vedrører. Det er, at jeg skal identificere en nøgleperson. Jeg kan se, at virksomheden, det drejer sig om, står hernede i bunden, så jeg får egentlig præsenteret mine informationer om opgaven her. Jeg lukker vinduet igen. Jeg kan oprette opgaver til mig selv, men jeg kan også oprette opgaver til mine kollegaer, og det er også her, man kan oprette et teamopgave, hvor der er flere sælgere tilknyttet, som bliver beskrevet i video del 1. Jeg lukker mit vindue her igen, og lukker vinduet her. Så vil vi kigge lidt på leads. Vi kan oprette ubegrænset antal leads, og et lead kan være til eksisterende kunder, men det kan også være nye kunder, hvor vi går ind og vurderer, hvad er sandsynligheden for succes af det her lead. Det kan være fra en messe, hvor vi har snakket med en kunde, men det kan også være, hvis en kunde direkte ringer ind til os, og man kan hele tiden følge med, hvor langt er vi i processen under aktuel salgsproces. Vi kan også tilknytte kampagner, som bliver beskrevet i video del 2. Så går vi ned over her, så kan vi se, at her er vi i en salgsproces 2, og den anslåede værdi er 10.000. Vi er 50% afsluttet osv., så vi kan gå ind og få nogle informationer omkring leadet, og man opdaterer leadet, så snart man kommer i en ny proces. Leadsene tilknyttes også kontakterne i Dynamics NRV. Derudover kan vi se herude, at vi har en status med nogen, der er igangsat. Igangsat, så er vi i hvilken proces? Ikke startet, derfor er vi ikke i nogen proces endnu. Og vi kan også se, at vi har nogle sager, vi har vundet, og vi kan se, at der er nogle sager, vi har tabt. Så kan man gå ind og lave nogle udtræk på, hvordan det er gået med de her leads. Så hvis vi går tilbage til marketing, kan vi se, at nede under leads poster, kan vi se alle de her enkle poster, som der er på de enkle leads. Vi har et leadnummer og handlingen. Vi går tilbage til marketing. I de tre videoer, introduktion til CRM, har vi kun vist et lille udsnit af, hvad Microsoft Dynamics NRV kan som standard med CRM. Mange af tingene i denne demo-database er allerede opsat, og det vil kræve en opsætning i driften, men man vil kunne komme rigtig langt med det, som ligger i standarden. Tak fordi du så denne video fra Skanderby. Se mere på skanderby.dk eller nav.dk.